The Bodyguard The Musical. 91'ernes allerstørste filmfænomener kommer nu som musical. Den ikoniske kærlighedshistorie bjergtog en hel verden, og musikken er stadig det bedst sælgende soundtrack nogensinde. Få dit livs største musicaloplevelse og glæd dig til flere end 20 af Whitney Houstons største hits. Når The Bodyguard The Musical har premiere i september 2020. The Bodyguard The Musical.